Kom du lige ud i banen. Kom. Vi har Andrea Hummelshøj Akkerholm på banen, og vi beder starten nummer 7, Ida Akkerholm Newman holde så klar. Men jeg synes, at det glider. Men altså, jeg vil så også Så vil vi gerne have Ida Akkerholm Newman på banen. Start nummer 8, Simone Lund Lindebeds holde så klar.